Hej, det er så lige mig igen. Ham med alt det her med tankerne om politik og sådan noget der. Men jeg bliver sådan set egentlig ved med at tænke enormt meget over det her med den her forskel her, som er imellem de hjemløse. Det er lige meget, hvad for nogle politikere snakker med, hvor de kommer fra. Så får jeg at vide, at alle sammen, de siger, at de snakker en hel masse om det. Der er aldrig nogen, der konkret kommer med nogle svar på de spørgsmål, jeg stiller, når jeg stiller nogle lidt mere konkrete spørgsmål. Hvorfor rumænerne blandt andet ikke må sove inde på herbergene i Danmark, og hvorfor der er så stor forskelsbehandling på, om man er dansk hjemløs, eller om man kommer alle mulige andre steder fra. Det virker lidt som om, at hvis man er fra Skandinavien, så er man lidt mere privilegeret, end hvis man kommer ned fra Europa. Det kan jeg så heller ikke forstå. Det burde sgu være lige meget, om man er svensk hjemløs, eller om man er rumænsk hjemløs stadigvæk. Og jeg tænker sådan lidt, at hvor meget har vi egentlig selv lov til at bestemme? Er det ikke lidt kun, når det passer til alt andet, de laver nede i EU, at vi får nogen som helst ting igennem af det, vi har herhjemme, vi gerne vil have igennem af vores eget? Er det ikke bare, når det passer lidt dem bedst alle sammen selv dernede? Det har jeg da tit tænkt på. Så jeg er helt klar på en nej-stemme, for jeg tror, at alt hvad man giver dem er ja, det vil bare gøre, at de rykker endnu mere fra os, end de har taget i forvejen. Så jeg tror, vi skal holde os så langt væk fra EU af som muligt. Stod det til mig, så kom vi ud derfra i morgen. Det var egentlig bare et spørgsmål om at sætte en folkeafstemning op, så tror jeg, det vil komme helt af sig selv. Men det bekymrer mig rigtig meget. Også fordi, at der bliver sgu ikke gjort noget ved det, og det kan ikke passe, at de ikke har snakket om det, eller de må have snakket om det i lang tid. Altså, de må have nogle løsninger. Os, som går herude på gaden, vi går og tænker i løsninger hele tiden. Personligt selv har jeg da en del løsninger på, hvordan man skulle klare nogle af alle de her ting her, problematikkerne omkring de hjemløse. Jeg har nævnt lidt om det. Man skal bare starte med at sætte dem i arbejde et eller andet sted, så kan de faktisk egentlig fungere med eller mindre selv. Så det var der i hvert fald en idé til, hvordan man kunne gøre det. Men lad os se, hvad der sker her til EU-valget. Håb på, at uanset hvad, så kommer det til at blive godt. Men det er helt klart, at jeg stemmer nej til mig. Det kan I være så sikker på. God aften til jer.